Når man stopper op her, så kan man sagtens stille sig selv spørgsmålet, hvad i alverden laver over 2.000 gipskopier af skulpturer fra Italien, Grækenland og Egypten inde i det her pakhus på Havnefronten i København. Forklaringen finder man, hvis man går tilbage til slutningen af 1800-tallet, hvor man køber de her skulpturer for at have en mulighed for at forklare borgeren om det europæiske menneskes rejse frem mod demokrati, erkendelse, frihed og et særligt skønhedsideal. Så derfor herinde er der samlet skulpturer helt tilbage fra antikken og så frem til renæssancen med Michelangelo som den ypperste kunstner. Det her, det er en af mine favoritter. Det er Venus, og jeg har en af hende stående derhjemme i vindueskarmen, godt nok i lille målestok. Venus er skønheden, kærlighedens og frugtbarhedens gudinde. Og det her, det er Venus fra Milo. Hun er fundet på den græske ø Milos, det er navnet. Og originalen, som er over 2.000 år gammel, kan man finde på Louvre i Paris. Man ved, at hun i den ene hånd har holdt et æble, fordi den hånd har man fundet, altså et symbol på frugtbarhed, og den anden hånd har formodentlig holdt fast i tøjet. Venus har inspireret utrolig mange kunstnere, blandt andet også Bjørn Nørgaard, som har lavet 7 varianter af Venus fra Milo, og dem kan man også se i dag. Det her, det er en af mine andre favoritter, og det er mest på grund af historien. Laokoon, ja det hedder han, Laokoon er præst i Troja under den trojanske krig. Byen er omringet af grækerne og Odysseus, og det er en belejring, som ikke har været særlig succesfuld. Så det grækerne gør, det er, at de benytter en krigslist, de trækker sig tilsyneladende tilbage, og så placerer de en stor træhest foran byporten, den trojanske hest. Det viser sig senere hen, at den er fyldt med Odysseus og en lang række græske krigere. Og det fornemmer Laokoon, og han foreslår, at man skal brænde hesten. Men inden han får overbevist folk i Troja om det, så sender de græske guder 2 lejemordere i form af 2 giftige havslanger, som likviderer Laokoon og hans 2 sønner, Antipantes og Symbreus. En drabelig historie. Det her er et særligt sted. Der er så mange historier indkapslet i de her figurer, at det kan virke ret overvældende. Men så på den anden side, så har man fornemmelse af, at figurerne, fordi de står så tæt, taler til hinanden. Måske ikke, som man lige kan høre det, men måske efter lukket tid. Og det gør så, og det synes jeg faktisk er ret interessant, at det åbner for en mulighed for, at man selv kan læse sine egne historier og sammenhæng ind på tværs af tid og betydning.